de åbne en bajer. Og det kan knække ned. Det kan spille banjo. Det klæder billetter i toget til Rom. En billet tak, klik, klik. En billet tak, klik, klik. En billet tak, klik, klik. Det tykker makroner til posen af top. Så kører toget. Næste stop, Rom. Næste stop, Rom. Afdeling til højre. Du er ikke over sporet, der kommer tog. Du er ikke over sporet, der kommer tog. Næste stop, Randers. Afdeling til højre. Men hvis det skal tykke en bøf, der er sej, så skriger det sgu og løber sin vej. Hallo, jeg er minister Fister. Jeg er rar og sjælden bister, og jeg elsker mine medister. Min medister. Hallo? Hallo? Nå. Han pudsede næse. Strøg til slips. Og rigtig hår med klister. Nej. Jo. Men en dag gik det galt for Fister. Nej, det gjorde det da vel ikke. Nem norske nudister. Medister. Nudister. Medister. Nudister. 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 Vand kom i snor. Rendte hans spor. Og tænk, de stjal hans medister. Jamen, hvad skete der så? Råd de medister. Det står der slet ikke noget. Det der, det står der ikke noget om. Nej, det gør det ikke.
det lidt her. Du skræmmer børnene. Nej, hvad? Det kan jeg ikke gøre. Jeg er en mand i en pære. Folk, de synes, jeg er lidt sær. Men jeg kan godt lide at bo i en pære. Der bor en mand i en pære. Hvorfor gør der det? Det er da noget mærkeligt noget. Han spiser græs. Og han vil brænde sin madras. Hvorfor gør det? Men en pære er tit lidt sære. Er det dig, der bor i en nød? Ja, det gør jeg. Jeg bor i en nød. Du er faktisk meget sød. Synes du? Hvorfor synes du det? Det synes jeg bare. Hvorfor? Det synes jeg bare. Ja. Nej, det er godt nok et flot vejr, hva'? Ja, og det er i hvert fald grønt.